Velkommen til Tom Behnke. Jeg hedder Mathias Rassov, og vi to har fået en bunden opgave i dag. Vi skal nemlig tale om PTSD. En diagnose, som du har fået stillet for nylig. Du har også fortalt mig engang, at dig og din bror I havde rekorden i Folketingssalen som de mest talende personer. Du smiler. Ja, det er rigtigt. Vi på et tidspunkt, der havde BT havde faktisk sådan et helsides opslag med overskriften Brødrene Bredmund. Og det var fordi, at både min bror Kim og jeg, vi var meget aktive. Altså vi var på hele tiden, og vi tog debatterne. Vi stillede masser af spørgsmål. Vi var utrolig aktive. Og det bliver alt sammen logget og skrevet i bøger, og der kunne man også finde sådan noget statistik frem. Hvem har været mest på Folketingets talerstol? Og der havde min bror og jeg. Min bror mest, og så kom jeg ind på en anden plads, og så var der ellers langt ned til nummer 3, fordi vi var på hele tiden, men også fordi det var et relativt lille parti, hvor at det jo, man havde mange ordførerskaber, man havde mange poster, og man havde også det, at hvis man gerne ville, så fik man også lov. Det er næsten ubegrænset, hvor meget man kan få lov til at kaste sig over og gå i gang med. Så det var en travl tid, men det var en sjov tid. Vi er jo tilbage i 90'erne, og jeg synes bare, det var sjovt, ung at gå på mod, og det kørte derudad. Jeg synes, det var altid. Og så var det jo også sådan, at når jeg var på Christiansborg, så var jeg der. Og når jeg var hjemme, så kunne jeg være politimand ved siden af. Så enten så var jeg det ene eller det andet. Men det blev til mange politipatruljetimer. Altså op gennem 90'erne kørte jeg på halv tid ved politiet. Så alle ferier og lange weekender og sådan noget, jamen så mødte jeg ind, og så var jeg betjent. Så det er jo sådan et slags dobbeltliv mellem at stå inde på de bonede gulve på Christiansborg og være ham, der har en mening om alting, og så til at være ham, der kører ud og fortæller, at far er død i trafikulykke. Det er sådan... det er jo i virkeligheden... så sad jeg jo på Christiansborg og lavede den lovgivning, som politiet arbejder med. Så som retsordfører, så var jeg jo inde og lave stort set al den lovgivning, som jeg efterfølgende, når jeg så var betjent, skulle ud og effektuere, eller forholde mig til, eller forholde borgerne til virksomheder, når der var sket noget. Så kendte jeg godt den lovgivning. Jeg vidste godt, meget af den lovgivning, der var, som jeg skulle håndtere, den havde jeg selv været med til at lave. Men det er jo ikke bare et spørgsmål om at køre ud og lave noget, opklare forbrydelser, og det er jo ikke bare at forholde sig til noget jura på noget, hvad skal vi sigte for eller ikke sigte for, men det er også en hel masse oplevelser, som kan være både gode og dårlige. Og der er mange gode oplevelser. Jeg tror, det er det, der er drivkraften for de fleste betjente, det er det, at man gør faktisk en forskel for rigtig mange mennesker. Dem, der er kommet i klemme, kommet til skade, har været udsat for en forbrydelse, at politiet kan komme og hjælpe og gøre noget for de mennesker. Vi kan jo ikke rette hele deres liv op, men vi kan trods alt prøve at lade retfærdighed gå forrest, så at de bliver samlet op igen. Fordi nu kommer jeg kommer til at tænke på, at du har jo faktisk en uddannelse, du er skovarbejder, du har arbejdet sammen med din far som rejsemontør i Europa, alt er godt, og pludselig så, eller ikke pludselig, du kommer i forsvaret, og så vælger du at blive politimand. Du aner sådan set ingenting om politiet, eller gør du det, eller hvad er det, der er drivkraften? Min drivkraft for at gå ind i politiet, det var færdsel. Det er trafik, og det er færdselslov, og jeg synes, at det har altid været enormt interesseret. Fordi færdselsloven, den er sådan meget sort-hvid. Altså enten var der rødt, eller så var der ikke rødt. Altså det er ikke et spørgsmål, om man havde lyst til at køre over for rødt lys. Altså enten eller. Så det er meget faktuelt, altså meget matematisk i virkeligheden. Og det er sådan, som jeg er som person. Det kan jeg godt lide, når ting er struktureret og i orden. Så færdsel har altid haft min kæmpe interesse. Og har også taget en masse forskellige kørekort og sådan noget, fordi jeg synes, det er interessant. Jeg synes, det er sjovt. Jeg synes, det er sjovt at kunne begå sig i trafikken, men det er også sjovt at være den, der holder øje med, at vi alle sammen gør det, fordi det er forudsætning for, at det kan lade sig gøre. Hvis ikke alle følger reglerne, så går det galt. Og det ser vi så fra tid til anden. Ja. Og de fleste kan jo sagtens finde ud af at følge reglerne, og behøver egentlig ikke, altså der behøver slet ikke at være et politi for langt de fleste mennesker. De kan godt finde ud af at køre i højre side og holde stille, når det er rødt. Men der er nogen, der ikke kan finde ud af det. Og der må man så gå ind og sørge for, som en myndighed, som politi, at straffe de mennesker, der ikke kan finde ud af det, fordi de ødelægger det for alle de andre.
Altså bare 2 bilister, der ikke kan finde ud af det, kan jo ødelægge det for tusindvis af andre. Så forudsætningen for, at den her maskine, færdselen, trafikken kører, det er, at der er noget orden, der er noget systematik. Derfor gik jeg ind i politiet. Men når man så er inde i politiet, så opdager man, at det er en kæmpe verden. For der er også hele straffeloven, der er hele civilretten. Der er enormt mange facetter af politiarbejde. Så du blev simpelthen som ung mand drevet ind i politiet på grund af færdsel. Og så starter du som ung politimand i København? Ja, dengang der skulle alle starte i København. Så jeg kommer fra Aarhus, og så måtte man jo så rejse over til København og finde et eller andet sted, man kunne bo og sådan noget. Dengang skulle alle starte i København og på politiskolen i København. Og så var det direkte ud i det polariserende natteliv med narkomaner og prostituerede og færdsel og det hele. Det må da have været en kæmpe omvæltning. Ja, det kræver ret meget. Man bliver ret overrasket i virkeligheden over, hvor mange forskellige slags politiopgaver, der findes. Fordi vi kan jo alle sammen, alle har jo set fjernsyn, vi ved alle sammen, at der kan være nogen, der har stjålet noget, og så skal de retsforfølges. Der er nogen, der har kørt over for rødt lys, eller der har været drabsager, eller andre større voldsomme hændelser. Det er jo til at forholde sig til, men der er så enormt meget andet også. Og der er også mange flere lag i det her samfund, end de fleste mennesker overhovedet gør sig begreb om. Der er folk, der lever så usselt og elendigt, så alene at skal ud og opleve det, er også et kæmpe kulturschok. Og jeg var på Vesterbro, altså på station 1 inde i København, og det at komme rundt på Vesterbro og se, hvordan helt forarmede mennesker, typisk stofmisbrugere, har sluppet grebet om deres eget liv, og bor rigtig usselt, hvis de overhovedet har et sted at bo, eller bor på gaden, bor i 2 bæreposer og får dagen og vejen til at gå på en eller anden måde. Det kan være et kæmpe kulturschok, og det var det også for mig. Men jeg synes, jeg var hærdet til det. Jeg synes, jeg var godt på vej. Jeg synes, jeg havde prøvet mange ting i mit liv, og havde også prøvet at have ansvar som befalingsmand i forsvaret. Så jeg synes godt, jeg kunne stå der og stå distancen og træffe beslutninger. Vi er selvfølgelig også uddannet på skolen og sådan noget, men efter det første skoleophold, så er det direkte på gaden, og så havner man ned midt i det. Nu er København havde så også den fordel, og har det formentlig stadigvæk, at der er rigtig meget politi, og der er rigtig mange forskellige slags politi, så man er aldrig rigtig alene om en opgave. Det kan man sagtens komme til, når man kommer ud i provinsen. Der kan man godt stå alene, ja. Og selvom man kalder på hjælp, så kan der gå op til 20 minutter eller længere, inden der kommer nogen. Det er ikke sikkert, men det kan der gøre. Hvor jeg kan huske en meget sjov eller pudsig episode, hvor vi bliver kaldt til værtshusslagsmål. Og det er en ung kollega og jeg. Vi er lige gamle. Vi har kun været i politiet i 4 måneder eller sådan noget, altså på gaden. Og vi kører til værtshusslagsmål, og vi er sådan lidt, hold da op, hvad sker der nu? Og vi lander nede på Vesterbro Torv, og da vi lander der er der simpelthen en, der helt bogstaveligt kommer flyvende baglæns ud af en dør og lander ude på brostenene. Han har simpelthen fået sådan et slag, så han røg helt derud. Og vi kigger på hinanden og tænker, hold da op. Så vi trykker bare på knappen på radioen og siger, vi skal lige have noget hjælp hernede. Så går der 30 sekunder. Så holder der 4-5 andre patruljevogne. Og så, vi nåede faktisk overhovedet ikke ind på det værtshus. Der var så mange andre, der tog over og håndterede sagen. Men det var sådan et wake-up call. Hold da op, nu er der gang i den. Der følte man sig tryg i virkeligheden. Ja, altså det var super godt på den måde, at man vidste i København, at der var altid nogen, der kunne komme og hjælpe, hvis det brændte på. Man kan jo ikke undgå at komme ud i de alvorlige situationer alligevel. Man kan heller ikke undgå, at man er den første vogn på stedet, der må tage det første tryk, men der kom ret hurtigt nogen, der kunne hjælpe op. Så det var et godt sted at blive uddannet, det var et godt sted at komme i lære til at ligesom lære håndværket, inden at man blev sluppet ud og skulle være mere på egen hånd. Og det er man jo i det øvrige del af landet. Fordi befolkningen er så spredt, så er politiet også tilsvarende lige så spredt. Altså det kan ikke undgås. Så der kan man sagtens komme i situationer, hvor man bliver nødt til lige at overveje, hvad man gør for at håndtere situationen bedst muligt. Ja, fordi at du bliver så færdig med politiet og kommer, eller færdig i København og kommer tilbage til hjemstavnen Aarhus, ja. Hvor du så får fast tjeneste. Ja, efter nogle 5-6 år i København, ja. Så fik jeg muligheden for at komme til Aarhus, og den greb jeg. Og så flyttede jeg til Aarhus med familie og det hele, og så var jeg betjent derovre. Det gav jo så noget rejsen frem og tilbage, fordi der er jeg så i mellemtiden kommet i Folketinget, så det var noget med at være i Aarhus og være hjemme og familie og politi,
og så tage flyveren til København, og så være derovre typisk tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, i de uger, hvor der er møde i Folketingssalen, og så passe sin valgkreds derhjemme i Aarhus, og sørge for at gå til de møder, man nu skal, og sådan noget. Så det er sådan et pendlerliv, men ikke mere travlt, end at når jeg var i Aarhus og var betjent, så var det, jeg var. Og når jeg var i København og var på Christiansborg, så var jeg politiker. Det flyder selvfølgelig sammen, fordi man har telefonen med sig, og journalister kan ringe på alle tider af døgnet og sådan noget. Men på den måde var der egentlig rimelig ro og styr på det, synes jeg. Men tiden i Aarhus var også, hvor jeg var på halv tid ved politiet, og det var patruljetjeneste altid. Altså hver gang jeg mødte på arbejde, så var det at køre patruljevogn og køre på gaden ud og løse opgaver. Og det er en stor politikreds. Der er masser af opgaver. Der er masser af forskellige artede opgaver. Og der er man, i modsætning til centrum København, så er man meget sin egen med sine marker, så skal man faktisk kunne løse langt de fleste opgaver selv. Så selvom det på papiret kan lyde som sådan en slags retrætejob at tage ud på landet og køre lidt rundt og kigge på lidt køre lidt marker og køre lidt ind i byen og sådan, så er det i virkeligheden meget mere pres og... Ja, altså jeg vil ikke sige, at det er pres, men det er mere krævende i forhold til at kunne bruge mange flere af sine egne evner og færdigheder, man har taget med sig undervejs i de opgaver, man har prøvet at løse. For det kunne være fra, at i Aarhus politikreds kunne man blive sendt langt ud på landet, hvor der er nogle heste, der går ud på vejen, og så skal man prøve at få dem tilbage, og selvom man aldrig har rørt ved en hest før i sit liv, så må man prøve på en eller anden måde at løse den opgave. Og så til, at man kommer ind i centrum af Aarhus, hvor det kan være buller og brag og fredag og lørdag aften og fuld gang i gaden, hvor man bliver nødt til at, som vi siger, feje med den store kost, fordi man kan ikke gå ned i detaljen på alle opgaver, for det kan ikke lade sig gøre. Så man bliver nødt til at prøve at tage de værste sager, man prøver at få tingene til at fungere og få folk til at forstå, nu skal vi videre, hold nu op, lad være med at lave ballade. Så der er kæmpe forskel mellem sagerne. Og så kommer man også, når man kommer lidt ud i provinsen, så når vi er tilbage i trafikken, så bliver hastigheden også højere, og der er væsentligt mere alvorlige færdselsuheld, når man kommer ud, end der er inde i København. Der kan også være alvorlige færdselsuheld, det er ikke nær det, men når man kører 30-40 km i timen, så dem, der sidder inde i bilerne, er i hvert fald nogenlunde beskyttet. Hvorimod, at når man så kommer lidt uden for København, og det kan være på det øvrige Sjælland eller Jylland, så er der pludselig nogle helt andre fartgrænser og muligheder. Og der er bare det at skulle til et færdselsuheld er noget helt andet, når man kommer ud, end det er inde i København, hvor det er en cyklist, der er blevet væltet af en højresvingende bil, og så ligger de der og har ondt i knæet. Og det er selvfølgelig slemt nok og alvorligt nok, men hvor man kommer ud, når vi har de store landevejsulykker især, jamen så er det jo med mennesker, der kan være blevet reddet midt over. Og ligger ja. Ja, fordi det er jo sådan set det, som vi skal til at tale om nu. Det er jo så der, hvor at du begynder at få de første tegn på PTSD. Og det er, hvor lang tid skal vi tilbage der? Jamen det kommer jo snigende. Men vi er op efter år 2000. Vi er inde i 2005, 6, 7 stykker eller sådan noget. Hvor 8-10 år tilbage. 8-7 år tilbage. Ja, det er sådan noget. Ja, eller mere end da. Men ja, lad os sige for 10 år siden, 10 år tilbage, begynder der efterhånden at være nogle tegn, som jeg oplever som værende som stress. Og jeg synes, der er lidt for meget fart på. Jeg kan godt mærke, at motivationen til det politiske begynder at blive lidt svær, eller det at skal sætte sig op til at skulle noget, og skal ud til et møde, begyndte at blive sådan lidt, jeg vil egentlig helst være fri. Jeg vil egentlig helst have fri. Og der kunne jeg godt, der når jeg selv at registrere, at der er måske lidt for meget fart på i mit liv nu.
Jeg var på det tidspunkt, der havde jeg droslet politijobbet væsentligt ned. Jeg havde lige i en periode på 3 år været ude af Folketinget og kommer tilbage i Folketinget. Har skiftet parti, som sidder i regeringen, sidder for de konservative, er retsordfører for et regeringsbærende parti. Pludselig så var det et helt andet ansvar. Det var en helt anden måde at arbejde politik på, end at sidde i opposition. Og i starten, der tænker jeg bare, det er bare derfor. Jeg skal bare lige vende mig til den nye rolle, og selvfølgelig er der lidt stress på i starten. Og det fik jeg også styr på. Men så går tiden, og så vender det tilbage, og så kommer der mere og mere stress ind. Og hvad er det, der vender tilbage? Jamen, det er at miste lysten, jeg vil stadigvæk gerne det politiske. Jeg kunne godt lide det politiske. Jeg kan godt lide det politiske spil. Jeg kan godt lide at forholde mig til ting. Jeg kan godt lide at diskutere og debattere ting. Men det blev sværere og sværere at stå op på ølkassen, som man siger. Altså det med at skulle i en forsamling træde op og sige noget. Tag ordet. Det blev sværere og sværere. Jeg kunne sagtens håndværket. Jeg vidste, hvad reglerne var. Jeg vidste, hvad det var, jeg skulle sige. Jeg vidste, hvad politikken var, hvad mine egne holdninger var. Jeg kunne det hele uden problemer. Men der var noget inde bagi, der sådan følelsesmæssigt blev værre og værre, hvor at jeg tænkte, hvad pokker er det, der er ved at ske? Og hvad skete der så? Jamen det er jeg tror i starten, at det er stress, og jeg skal bare holde noget mere fri, jeg skal bare slappe noget mere af, og jeg skal lade være med at påtage mig så mange opgaver, og sige nej til nogle møder, kun tage de møder, som er mest vigtige. Men hver uge, så sagde jeg sådan til mig selv, på mandag, der har jeg fri, fordi der er Folketinget typisk lukket, så mandag, der kan jeg lige holde fri, og så kan jeg restituere, og så kan jeg ligesom komme igen og få styr på det hele, og få ro på kalenderen. Men hver gang jeg nåede til mandag, så var mandag fyldt ud med møder alligevel. Fordi jeg havde svært ved at sige nej til noget. Hvis der var nogen, der gerne ville have noget input eller et eller andet, jamen, så sagde jeg jo ja. Så jeg blev ved med at tage for mange møder, og det blev ved med at være for meget. Og efterhånden så blev det et større og større ubehag. Jeg ved ikke, hvordan man det er svært at forklare, fordi det er noget med ligesom at møde en usynlig mur, eller sådan en usynlig gummimur. Og så det at skulle ind på Christiansborg, som jeg i mange, mange år bare havde gjort fløjtende og glad og jublende, og nu skal vi ind, og nu skal vi slås mod de andre, og nu skal vi ind og gøre en forskel, og prøve at gøre noget godt for danskerne, prøve at ændre en lovgivning og et eller andet. Så blev det så mere og mere til, at det blev tungere og tungere at skulle gå op ad trappen. Og det var ikke, fordi jeg blev dårlig og dårlig fysisk form. Det tror jeg til at starte med, fordi på et tidspunkt, der tænkte jeg sådan, så må jeg i gang med at træne noget mere, fordi så er det derfor, jeg ikke kan. Men det hjalp heller ikke. Det hjalp måske lidt i en periode, men så var det ligesom, det hjalp ikke. Så der var den der, det var svært at komme ind, og jeg, når jeg skulle til et møde, en forsamling med 50-100 mennesker eller et eller andet, og fortælle om noget, eller debattere et eller andet, så fik jeg mere og mere stress bare ved tanken om, at jeg skulle det. Og jeg kunne sagtens stoffet, og jeg skrev nogle stikord ned, og så vidste jeg, at så kunne jeg det sagtens. Men der kom et ubehag ved at skulle stå op i en forsamling og skulle sige noget, som gjorde, at det blev også sværere og sværere at komme ind på Christiansborg, fordi det hele var jo forbundet til det, tænkte jeg. Og jeg gik til sådan noget taleterapeut, og jeg gik til nogen, der havde forstand på kunst og kultur og sådan noget. Altså det der med sceneskræk, var det noget med det at gøre? Jeg gik til terapeut, og jeg gik til psykolog, jeg gik til alt muligt. Jeg prøvede virkelig alt muligt. Og hver gang var det ligesom om, at det hjalp en lille smule, og så var jeg tilbage igen. Så du prøver hele tiden at løse det, så den praktiske Tom går ud til arbejdstøjet på, så ringer til en psykolog og prøver alt muligt, og det hjælper ikke en skid. Jeg var hele tiden i løsningsmode i forhold til at prøve at finde ud af, hvad er det, der er galt? Er det noget fysisk? Er det noget mentalt? Er det noget stress? Hvad kan jeg gøre for at modellere den der verden, sådan så at jeg stadigvæk kunne blive ved med at være politiker? Fordi det var
min helt store drøm, det var at kunne blive ved med det, fordi jeg synes, der var så meget at gøre, og jeg synes, jeg havde så meget at byde på, i forhold til, hvordan at jeg kunne være med til at gøre verden til et bedre sted for mennesker. Altså helt op på den store klinge, ikke? Men også bare sådan helt lavpraktisk være med til at justere en lovgivning, så den fungerer efter hensigten, og ikke nogen, der kommer i klemme, fordi vi har en lov, der er skruet forkert sammen. Så jeg synes virkelig, at jeg havde noget at byde på. Men det blev bare sværere og sværere, og selv det at sidde til et helt almindeligt udvalgsmøde, hvor der sidder en 10-15 mennesker, begyndte også at blive ubehageligt. Altså ondt i maven, hovedpine, kvalme, utilpashed, at den der lidt ligesom at være syg, uden at være syg. Og jeg prøvede virkelig at gøre alle mulige ting, og skære ned på aktiviteter, og drosle ned på alting. Og hver gang hjalp det en lille smule, og så gik der en uge, 14 dage, så var jeg tilbage i samme tilstand, at det var bare noget øv. Det må da være færdeligt at ikke vide, hvad man fejler og fejler noget. Hvad sagde din familie? Jamen, familien var jo med på, at jeg, fordi jeg selv italesatte det som værende, det er formentlig, fordi jeg har for travlt, og der er for meget stress, og nu skal vi ned på tingene. Og det var de jo med på. Altså, så gør vi det, så skal vi ned på tingene. Men jamen det er svært at sige, fordi jeg selv altid har været, jeg har altid selv konstrueret mit eget liv. Altså jeg har altid taget teten og bestemt, hvad jeg vil. Jeg har ikke bare flyttet med strømmen. Så mine omgivelser og min familie har også altid haft den der, jamen hvis det er det Tom han vil, så er det det han vil, og så følger vi med, eller så gør vi det, så accepterer vi, at det er sådan det er. Men familien bliver selvfølgelig også bekymret undervejs, fordi de kan jo også godt mærke, at der er et eller andet, der er galt. At lysten og viljen til at gøre det, den var sådan set til stede, men lige så snart jeg så skulle det, så kunne jeg det alligevel ikke. Så var det forbundet med et stort ubehag. Og så blev jeg anbefalet på et tidspunkt, så må man jo gå til lægen. Så går jeg til lægen, og lægen kunne heller ikke rigtig nå, så var det jo nok, fordi det var sådan noget stressbetonet. Og så fik jeg en henvisning til Arbejdsmedicinsk Klinik, og der var jeg inde på Bispebjerg Hospital, og var der i 10 minutter eller sådan noget, og så kunne hende overlægen der konstatere med det samme. Det der, det er overhovedet ikke det, vi taler om. Altså, der er ikke noget arbejdsrelateret stressmæssigt, der gør, at du har det, som du har det. Men kunne så jo ikke sige, hvad jeg så skulle gøre. Og så gik jeg igen derfra med uforløst, og havde ikke fundet en løsning på, hvad pokker der skulle ske. Og der er gået, og hvor lang tid er det så gået med det? Jamen, det er over 4-5 år. 4-5 år? Hvor det bare bliver værre. Det der er svært, det er, at det kommer snigende, og det kommer langsomt, det kommer lidt ad gangen, og man lægger ikke rigtig mærke til det. Og ofte så havde jeg sådan så undskyld bare over for mig selv, nu havde det også været en travl weekend, eller nu havde vi også lige været til de og de arrangementer, eller nu skulle man også lige til hofbal ved dronningen, og så fylder det meget. Og på den måde havde jeg hele tiden en undskyldning over for mig selv om, at det var bare fordi, at der var alt muligt andet, der fyldte en hel masse. Og jeg skænker det ikke en tanke, at det her det kan komme et helt andet sted fra. At det faktisk måske slet ikke var på grund af, det har jo været noget stressrelateret, det er jo ikke det, men det var formentlig slet ikke et spørgsmål om, at det var det politiske, som havde ført mig dertil. Fordi, og det kan jeg jo se nu, men dengang kunne jeg ikke se det, men nu kan jeg se, at hver gang jeg gjorde noget for at forbedre mine muligheder for at kunne være politiker, så hjalp det kun kortvarigt, og så var jeg tilbage i det gamle igen, og så blev det hele tiden værre og værre og værre. Og det vil sige, at det havde ikke så meget med, at det var det politiske, som tyngede. Der har selvfølgelig også været nogle oplevelser, der har også været nogle episoder, det kan vi måske vende tilbage til, som også har været belastende. Men da jeg er midt i det, kan jeg ikke selv se noget. Ja, fordi der er jo en episode, som du har nævnt tidligere, som foregår i Folketingssalen. Kan du ikke fortælle, hvad sker der dernede? Jamen, i mange år havde jeg det jo lidt sådan, at jeg troede, jeg var udødelig. Og det er man også typisk, når man er ung. Og så er det bare ud over stepperne, og der skal ske noget. Og jeg synes, jeg mestrede det godt. Jeg synes, jeg var god til det håndværk at være politiker. Og jeg havde slet ikke set, at det skulle kunne være et problem.
Der er på et tidspunkt, var der en ældre kollega i Folketinget, som havde fået noget hjerteproblemer, og som var blevet kørt på hospitalet, og så var det blevet ordnet. Men hvor jeg bare tænkte, men han var også gammel. Men det er jeg jo ikke. Så det er jo sådan noget, der kommer, når man bliver gammel, så det er jo ligegyldigt. Det påvirker mig overhovedet ikke. Men en dag, hvor vi sidder nede i salen og har en udlændingepolitisk debat, så er vi nået dertil, hvor det er Johanne Schmidt-Nielsen fra Enhedslisten, som er på talerstolen. Og hvor gammel er hun der? Hun er i 20'erne. Så du sidder nede i salen, og hun står op på talerstolen? Og jeg er helt fit for fight. Altså jeg er virkelig klar, og der er virkelig kamp på den gode måde. Altså det er jo det fede ved at være i Folketinget, det er, at vi behandler hinanden ordentligt. Vi slås på en ordentlig måde. Vi taler pænt ordentligt til hinanden, men vi kan jo godt lide kampen om holdningerne, hvor de brydes, og hvor man bruger argumenter, og så opdager jeg måske, at det argument var ikke så godt, vi må finde på noget andet, hvis vi vil blive ved. Så debatten er rigtig god, og den har buldret frem og tilbage, og Johanne Schmidt-Nielsen der, hun er i clinch med Dansk Folkeparti, hun er på talerstolen, og hun giver den masser af gas. Og jeg sidder og synes, det hele er godt, og jeg skriver nogle stikord ned, fordi nu skal jeg lige fange hende på det der, hun sagde det der, det skal jeg lige fange, og så skal jeg lige op med en kort bemærkning og sådan noget. Og så lige pludselig, så begynder hun at stå og vrøvle. Og jeg tænker, der er et eller andet galt. For det var slet ikke hende, altså hun var knivskarp, så pludselig står hun og vrøvler, og jeg tænker, der er noget galt, hvad er det, der foregår? Så jeg rykker sådan lidt ud, for at kan bedre se op på talerstolen, og så kan jeg se, at der er noget, der er helt galt. Og inden for, altså det går enormt hurtigt, for lige pludselig så holder hun op med at snakke, og så synker hun bare sammen. Og jeg tænker, det er galt det her. Og tænker, hun har fået hjertestop, hun er ved at dø, eller sådan et eller andet. Altså, der går mange tanker igennem hovedet. Og en tanke, som gør, at jeg reagerer meget, meget hurtigt, og meget, meget hurtigt, det er, at jeg tænker, hvis hun falder ned nu, som alle de skarpe kanter, der er på Folketingets talerstol og trappen ned og sådan noget, så jeg løber fra min plads rundt og op forbi ordførerbordet, over forbi statsministeren og op på talerstolen, og når derop, fra hun begynder at synke sammen, til jeg er deroppe, der er hun faktisk ikke faldet ned endnu. Det går enormt stærkt. Jeg har set det på tv, dengang havde vi tv-transmission i salen, ligesom man også har det i dag, og det kan slet ikke, altså det kan ikke lade sig gøre at bevæge sig så hurtigt. Det gik enormt hurtigt. Så jeg når op og får fanget hende, og får hende ligesom lempet væk fra talerstolen, og der kommer en kollega til, og vi får hende båret ud. Han vil i første omgang have hende liggende nede på gulvet og sige, nej, vi skal ud, fordi der er kamera alle steder. Det her, det skal ikke filmes. Så vi går ud bagved, hvor ministrene har sådan et rum, hvor de kan sidde og forberede sig. Og der er hun stadigvæk fuldstændig bevidstløs og helt væk. Og jeg tænker, vi skal i gang med noget hjerte-lungeredning her. Der er et eller andet, der er helt galt. Og så ser jeg i øjenkrogen, fordi statsministeren var i salen på den her sag, der ser jeg i øjenkrogen, at der kommer sådan en PET-vagt, som fulgte statsministeren. Han kommer løbende ind, og de har sådan nogle kufferter med alt muligt udstyr, hvor de kan nærmest lave en operation på stedet. Og han kommer løbende ind, og så åbner han den her meget store kuffert, mens han løber, og kaster den på gulvet foran sig, og så glider han så nærmest bagefter den hen op, og så står den ved siden af mig, og så sidder PET-vagten der, og så kigger han på mig og siger, hvad vil du have? Og jeg kigger ned i kufferten og tænker, det ved jeg sgu ikke, siger har du noget ilt med, så lad os prøve med det, eller et eller andet, hvis det er det, vi kan. Der er så heldigvis på det tidspunkt 2 medlemmer af Folketinget, som er sygeplejersker, og de har set, hvad der er sket, så de kommer ud til os. Så nu er der 2 sygeplejersker og en PET-agent, der er trænet i alt det her. Så trækker jeg mig tilbage og tænker, nu har jeg gjort, hvad jeg skulle. Men fra den dag tror jeg, at der skete et eller andet inde i mit hoved, for jeg blev meget, meget hurtigt bevidst om, at jeg er ikke udødelig. Hvis Johanne, hun kan komme så meget til skade i så ung en alder, så er det ikke alder, det drejer sig om. Så er det det her værv, som er noget møg. Der skete heldigvis ikke noget i Johanne. Hun kom på hospitalet, og hun fejler ingenting. Der var ikke noget galt. Hun havde måske ikke lige fået spist eller drukket nok den dag. Så hun har fået et ildebefindende, that's it. Så heldigvis var der ikke sket noget. Men i mit hoved kan jeg kan ikke
Jeg har kun den oplevelse, at jeg troede, hun var ved at dø. Jeg tror, en kollega, som er yngre end mig selv, er ved at dø. Og dermed var jeg ikke længere udødelig. Og det var et skift i mit liv. Fordi lige pludselig så begyndte det at fylde ind i hovedet, at jeg skulle nok til at passe lidt bedre på mig selv, for jeg var ikke udødelig. Jeg kunne ikke bare give den maks gas hele tiden. Jeg var nødt til at gøre noget. Og det er en af de episoder, der er, som er med til at få mig til at sætte farten ned og bremse op. Og hvad gør du så sådan konkret derefter? Altså sådan, udover at du bremser ned, stopper du Folketinget? Nej. Er det en udløsende faktor? Den er i hvert fald med til, at det begynder at fylde meget ind i mit hoved, at jeg ikke bare skal være forberedt på stoffet, på lovgivningen, på reglerne, på argumenterne. Jeg var også nødt til at begynde at tænke lidt på, man skal huske at have noget at spise og drikke, man skal være udhvilet. Man er nødt til det giver mange flere tanker i hovedet om, hvor meget mere det kræver. Man kan ikke bare hoppe ud i det ene og det andet. Så jeg begyndte at forberede mig på alle mulige mærkelige måder, for hele tiden at være forberedt på, at det ikke skulle kunne ske for mig. Med far for at lægge ordene i munden på det, men begynder der at komme sådan noget angst, for angst? Ja, jeg vil ikke kalde det angst på det tidspunkt. På det tidspunkt der er det en bekymring, men det er også en bekymring jo, det er vel en eller anden form for angst, altså en mild form for angst i forhold til, at jeg er ikke længere udødelig, og det er jeg blevet bevidst om. Og jeg er blevet bevidst om, at jeg bliver nødt til at gøre et eller andet, hvis jeg skal kunne overleve i det game. Men det giver også noget, at jeg mister lysten til at slås i politik. Jeg vil stadigvæk gerne politik, jeg vil gerne forme politik, lave lovgivning, være med til at gøre ting bedre, men det at skulle slås, mistede jeg lysten til. Sådan overnight? Ja, fordi det var jo et slagsmål, vi var i gang med der. På den gode måde, altså med spilleregler og alt det der, det er ikke noget af det. Men det der med at skulle fighte og slå løs med argumenter på en politisk modstander, det forsvandt også. Og jeg kan huske ved en senere episode, hvor det er en forespørgselsdebat nede i Folketingssalen, hvor det er statsministeren, der er på, og hun har fejlet. Helle Thorning-Schmidt havde lavet en fejl, og hun går faktisk allerede i starten af debatten, der går hun på Folketingets talerstol og lægger sig fladt ned og siger, ja, det var en fejl. Det skulle jeg ikke have gjort, eller hvad det nu var. Hun erkender det 100%. Og alligevel så er der en tendens blandt de andre partiers ordfører om, at nu har vi hende. Nu skal hun virkelig bare have nogle tæsk fra en ende af, fordi nu skal vi udstille, hvor dum og dårlig en beslutning det var, hun træffede dengang. Og da det bliver min tur, der har hun fået så mange hug. Så hvis man billedligt talt, så lå hun ned og havde jo fuldstændig overgivet sig og sagt, ja, det var en fejl. Hvor at de andre partiers ordfører var ligesom op ved mig og sige, så nu har vi hende, nu skal du bare lige det sidste der, ikke? Og jeg fik sådan et billede af, at det er lidt ligesom en i et slagsmål, der er røget ned, og så skulle jeg til at stå og sparke hende i hovedet. Altså det var bare det der. Og det gav så en kæmpe ubehag, så jeg får simpelthen et angstanfald i Folketingssalen, og bliver nødt til at gå ud. Jeg var gået op til ordførerbordet, det var min tur næste gang, og der kan jeg bare mærke, at det her det går ikke. Jeg kan ikke trække vejret, jeg kan ikke koncentrere mig, jeg kan ikke se, alting svimler. Så jeg tager bare mit papir, og så går jeg bare ud af Folketingssalen og går væk. Og efterfølgende har jeg fået at vide, at alle havde sådan spurgt, hvor blev han af, og det er hans tur, og hvor er han henne? De udsatte mødet kortvarigt for at finde ud af, hvor jeg var henne. Der var jeg gået over i Rosenhaven, og så satte jeg mig derover og kiggede ud i luften og tænkte, der er et eller andet helt galt. Jeg kunne ikke trække vejret, jeg kunne ingenting. Altså et regulært angstanfald, og havde også den der, er det nu, jeg skal dø? Fordi det hele kroppen sat ud.
Fordi det var så ubehageligt for mig at skulle ind og gøre det. Det havde jeg jo ikke behøvet at gøre. Jeg kunne jo bare have været ligeglad med, hvad de andre de sagde. Jeg kunne jo bare have gået op og sagt det, jeg under alle omstændigheder vi havde sagt omkring det politiske emne, vi diskuterede eller sådan noget. Men det hang slet ikke sammen. Så der gik jeg væk og gik ud. Og derfra, så gik det stærkt ned ad bakke. Så du ender jo simpelthen med at stoppe Folketinget? Ja. Efter at have prøvet alt muligt, og taleterapeuter og psykologer med tricks til, hvad man kan gøre, og alt muligt. Prøve at finde ud af, hvordan kan jeg komme om på den anden side af det her. Så blev det kun værre. Jeg begyndte, når jeg skulle være ordfører på en eller anden lovforslag nede i salen, så skrev jeg en ordførertale, og så fik jeg en anden til at holde talen for mig. En af mine partikolleger, kan du ikke lige, fordi jeg har ikke lige tid og sådan noget. Masser af undskyldninger, udsatte alting, meldte afbud til møder. Altså efterhånden, så sad jeg bare på mit kontor og svarede på nogle mails og sådan noget, og lavede ingenting, fordi jeg næsten ligegyldigt, hvor lille en opgave jeg skulle løse, så kunne jeg ikke løse den, fordi det var forbundet med stress og angst og ubehag. Så jeg overlod mere og mere til mine kolleger. Du stopper på Christiansborg, og så starter du op på politiet og tænker, nu er jeg tilbage. Nu er det slut med det der, ja. Eller hvad? Eller hvordan? Nej, fordi hvad sker der inde i dit hoved der? Der er en mellemregning. Fordi der er en episode mere, som faktisk gør det endelige på, at jeg stopper i politik. Og det er i den her proces, hvor jeg prøver på at blive bedre og stærkere til at kunne klare at være folketingsmedlem. Der var du jo med inde på Christiansborg, hvor vi skulle finde ud af, om vi kunne lave et eller andet fysisk træningsprogram, så jeg kunne blive fysisk stærkere, og dermed mentalt have mere overskud til at skulle løse nogle opgaver. Og vi er oppe i Folketingets fitnesscenter, hvor der er alle mulige maskiner, man kan løfte og gøre ved og holde sig i god form. Og hvor du kører mig igennem en masse træningssessioner, fordi du skal efterfølgende så lave et program for, hvordan kan Tom blive stærkere og bedre til at løse de her opgaver. Og i forlængelse af, at vi har været deroppe og givet den ret meget gas, og lige været i bad og så ned og skulle have noget frokost, så er det jo, da vi sidder, og det husker du sikkert ganske tydeligt, ja. Fordi vi sidder og spiser frokost der, og jeg har ingen appetit, og jeg spiser egentlig kun fordi jeg tænker, at det bliver jeg nødt til, og vi sidder og snakker om alt muligt, og hvad skal der ske og sådan noget. Og der kan jeg mærke, at jeg forsvinder mere og mere væk fra samtalen, og til sidst kan jeg slet ikke høre, hvad du siger. Altså, du siger nogle ord, som jeg godt kan høre, og så er der nogle ord, jeg ikke kan høre. Og hvor jeg sådan vil have dig til at gentage det, og jeg kan stadigvæk, når du siger det ord, jeg husker det ret tydeligt, du siger Beredskabsforbundet, hvor vi begge to spillede en rolle. Og da du siger Beredskabsforbundet, der inde i mit hoved, der lyder det bare, jeg ved godt, hvad det er, du siger, men jeg kan ikke høre det. Og så sidder jeg sådan og tænker, der er et eller andet helt galt. Og så spørger jeg, så siger jeg, prøv, Mathias, det siger jeg ikke, for jeg kan ikke huske, hvad du hedder. Så siger jeg ved godt, hvad du hedder, men prøv lige at sige, hvad du hedder. Ja. Og så siger du dit navn, og igen er det der er bare sådan en susen. Der er ikke, jeg kan ikke høre navnet, og jeg kan ikke huske navnet. Og hvor du kigger på mig og siger, hvad hedder du selv? Og der gik det op for mig, der er et eller andet, der er helt galt. For jeg anede ikke, hvad jeg selv hed. Det mest flippede, eller syrede, eller vanvittige var, at du havde et pulsbælte på. Ja. Og der havde jeg sat til min iPad, så at vi sammen kunne se, hvad du præsterede, og hvad din puls var. Og det den pulsstrimmel, da du fik det ikke af der, den er nærmest ikke eksisterende. Ja. Altså, det er som om, at hjertet stod og flimrede helt nede i... Og da jeg kigger på det bagefter, der er jeg glad for, at du blev kørt på Rigshospitalet. Ja. På fuldgardiner. Ja, for det var det, der så skete, fordi altså, der var man ret overbevist om, fordi jeg får ubehag, og jeg får ondt i hovedet. Og der er man ret overbevist om, at det er en blodprop i hjernen. Og derfor bliver jeg hentet meget hurtigt og kørt meget hurtigt ud på Bispebjerg. Og da jeg kommer derud, der er de har allerede gjort klar til trombolyse og det hele, fordi altså alt
de sender jo fra ambulancen, hvordan hjertet det har det. Og jeg kan høre sådan svagt i baggrunden, at der bliver sagt et eller andet, der gør, at så kører vi pludselig meget stærkt derud. Så man er helt overbevist om, at det er en blodprop. Og jeg kommer derud, og så ryger jeg i en scanner, og så en scanner mere. Og sådan noget. Der er nogle forløb, hvor man kommer ind og ud af forskellige scannere, og hvor alle der er et enormt højt arbejdsniveau, meget professionelt, super oplevelse på den måde. Det er selvfølgelig ikke rart, når man ligger der, men virkelig dygtige fagfolk. Og det viser sig, at det har været det, som man kalder for en mindre forbigående blodprop. Jeg tror, det hedder en TCI. Så der havde været noget, men kroppen havde selv nået at opløse den og sendt det videre, inden at jeg kommer i trombolysbehandling. Og den nat, hvor jeg gik op og ned ad gulvet og tænkte over livet, den nat slog jeg politikeren Tom Behnke ihjel. Jeg betraf den beslutning, at nu er det definitivt slut. Jeg skal aldrig nogensinde igen være politiker. Fordi jeg forbandt det så tæt med, at det var på Christiansborg, og det var det arbejde, og det var der, at det var sket. Så jeg træffer den beslutning, at ikke mere. Og dagen efter, da jeg bliver udskrevet, hvor de kan konstatere, at altså, der er ikke andet, jeg fejler. Der har været et eller andet på tværs der. Så ringer jeg til min kredsformand og så videre og siger, at jeg genopstiller ikke ved næste valg. Og det her, det er i januar 15, og så var der valg om sommeren 15, og der stoppede jeg så, og så var jeg ude af politik. Så det var også en... det er også en af de ting, der sker. Men det som... Men der er vi jo stadigvæk... Du er stadigvæk ikke klar over, at du har PTSD. Nej. Det jeg bliver klar over, det er, at jeg skal lægge mit liv helt om, og jeg bliver klar over, at jeg skal sætte farten endnu mere ned. Altså nu er det virkelig alvor. Det er sidste chance for at sadle om. Så det prøver jeg virkelig at gøre, og jeg har stadigvæk den opfattelse, at det er helt almindeligt, fordi at jeg har nok for travlt, og jeg skal bare lave noget andet, og nu skal jeg tilbage til politiet, og så kan jeg køre noget. Men vi er jo enige om, at der har du simpelthen drosset dit politiske arbejde ned til et minimum. Alle forhold holder taler for dig. Ja. Du laver ikke noget politiet længere. Nej. Der har du fået overlov, som alle får jo, der går i Folketinget. Eller... Så du laver ikke noget i forvejen. Nej, det er meget let politiarbejde. Det er kun lige en gang imellem, ja. Og så vil du så ned og lave slet ingenting. Jeg ville i hvert fald stoppe fuldstændig i politik, fordi jeg havde stadigvæk den kobling, at det var politikken, der havde gjort det. Fordi det er der, det sker. Så jeg er sygemeldt i en periode, og træder ud af Folketinget sommeren 15, og så kommer jeg tilbage til politiet. Og der er jeg så i mellemtiden flyttet tilbage til Sjælland, og er ved Nordsjællands politi på det tidspunkt. Og så starter jeg ud der og tænker, så er det det, jeg skal. Stille og roligt. Og så har jeg et lille firma ved siden af, hvor jeg kører fælder træer og klipper hæk og sådan noget. Så tænker nu går jeg og laver lidt grønt arbejde, og så fortsætter jeg med at være på deltid ved politiet. Kun 24 timer om ugen. Og så det grønne ved siden af, og så i øvrigt tage det helt roligt. Og så lige se, hvad der sker. Og det går egentlig meget godt til at starte med. Og jeg synes, at det var en god beslutning, og hen over sommeren der var 3 uger sommerferie, så var helt ro på. Men så går der igen ikke ret lang tid før, at så begynder det nogle af de opgaver, jeg bliver sendt ud til i politiet, begynder jeg at få en hel masse tankemylder allerede på vejen derud. Og det kunne være? Jamen det kunne være helt banale sager. Vi skal ud og anholde en eller anden, eller vi skal ud og hente en psykisk syg, der skal tvangsindlægges, eller vi skal ud og sætte en ud af en lejlighed, som måske har noget våbentilladelse. Det skal vi så lige være lidt opmærksom på. Altså det kan godt blive en farlig situation. Det behøver det ikke at blive, men det kan det godt være. Men hvor at jeg får det her tankemylder i form af, at jeg begynder på turen derud og gennemtænke 30 forskellige scenarier. Hvordan skal vi løse den her opgave? Hvilke udfordringer kan der komme? Hvilke muligheder er der? Så det er ikke bare en plan A og en plan B. Altså jeg har 28 planer inde i hovedet, og det fylder rigtig meget. Som har den konsekvens, at så kommer det der ubehag igen.
med at man har sådan lidt ør i hovedet, lidt småkvalme og sådan noget, altså, ubehag ved at skal ud og løse helt almindelige opgaver. Og det kom uden, altså jeg kunne ikke selv finde ud af, hvornår det var eller ikke var, fordi de mest alvorlige sager, hvor vi kører med blå blink frem, fordi det skal gå hurtigere, der skal ske noget, der var det ikke. Fordi der var jeg ligesom oppe i et andet gear, og så er fokus snævret ind på at løse den her konkrete opgave. Men lige snart der var tid til, at man kunne tænke over tingene, så begyndte det at myldre derudad. Så jeg meldte fra på flere og flere typer vagter, kom mere og mere på kontor, i stedet for at køre ude, sagde fra over for bevogtningsopgaver. Skydebanen fik jeg droslet ned, fordi det at være på skydebanen er jo en simulering af, at man er i en farlig situation, hvor der er en farlig gerningsmand, man skal skyde på, og derfor så skal man reagere hurtigt på den rigtige måde, man skal skyde de rigtige steder. Så man er i mentalt, tuner man jo ind på, at det her det er en skarp situation, som automatisk i vores hjerner, og også i min, går tilbage og forholder sig til nogle af de episoder, jeg har været i min politikarriere, hvor også jeg har prøvet at stå og kigge lige ind i løbet på en pistol, og hvor det var et spørgsmål, om det var mig eller gerningsmanden, der trykkede først. Det blev det heldigvis ikke til i den episode, jeg nu lige tænker på, fordi han skyndte sig at smide sin pistol fra sig, og så var der ligesom ro på igen. Så jeg har jo stået i de der situationer, hvor det er liv og død, og hvor man har en tusindedel sekund til at træffe en beslutning om, er det ham eller mig? Og det kommer jo tilbage på skydebanen, når man er der. Det kan ikke undgås. Så skydebanen blev ubehageligt, og noget, der bare skulle overstås. Vi har også nogle kurser, hvor vi øver alt muligt. Det kan være førstehjælp, det kan være indtrængning i bygningen, det kan være tilfangetagning af en farlig gerningsmand. Det kan være alle mulige ting, som vi træner og øver, sådan, så vi er godt trænet til, hvis vi møder det derude. Og de rollespil, vi laver der, hvor vi er hinandens figuranter, og så skal vi ind og rydde nogle rum, eller en eller anden er bevæbnet med en kniv, og hvordan får vi afvæbnet en gerningsmand med en kniv og sådan noget. De dage var et helvede for mig, fordi at det udløste flashback til en masse af de episoder, jeg har stået i. Så jeg kunne godt på stedet, på dagen, kunne jeg godt løse opgaven og gøre det, jeg skulle gøre, og gøre det rigtigt. Og jeg vil også kunne gøre det i dag, fordi at det ligger på ryggraden. Men hele mit sind op til, altså jeg kunne ikke sove natten op til, så jeg møder op helt smadret om morgenen, fordi jeg har drømt om natten og kan ikke finde ro og kan ikke sove. Bare ved tanken om, at jeg skal på det her kursus. Og dagen igennem er det træls og ubehageligt, og går bare hele tiden og venter på, at det skal være overstået. Og så er der 2, 3, 4 dage efter helt mast og har ingen energi tilbage. Så det gik jeg til ledelsen og sagde, at det her, det går ikke. Jeg bliver simpelthen nødt til, altså jeg skal drosses ned på det her. Endnu mere ned. Så kunne jeg heller ikke det, og så kun en halv dag på skydebanen af gangen, kun lige til at holde de mest nødvendige færdigheder ved lige. Så det fik også drosset ned. Og på det tidspunkt, der tænker jeg bare, okay, nu har jeg har opgivet hele min politiske karriere. Alt det har jeg lagt bag mig væk for at få sat tempoet ned. Politiet, som har været min livsgerning i over 30 år, kan jeg pludselig heller ikke udføre længere. Helt almindelige opgaver er blevet for svære at løse. Og så sad jeg bare og tænkte, hvad gør jeg nu? Altså, jeg har gjort alt, hvad jeg kunne for at prøve at overleve. Og ligegyldigt hvad jeg har gjort, så blev tingene bare værre og værre og værre. Jeg kan huske, du snakkede om at holde op på politiet. Ja, jamen... Hvor så din kone siger, er du sikker på det? Ja, fordi igen prøver jeg at være løsningsorienteret, og så sige, jamen hvis det er det, der er slemt, så må jeg jo bare holde op med det. Men samtidig var jeg også sådan, jeg kan ikke blive ved med at bare give op, eller bare lade være med at gøre ting. Altså, der er et eller andet, der er helt galt. Og så fik jeg på et tidspunkt, så jeg tror ovenikøbet, det er dig, der siger til mig,
at prøv lige, der er en mulighed tilbage, vi ikke har talt om. Ja, fordi jeg havde på det tidspunkt arbejdet med i vores fælles projekt med soldater, der havde PTSD, og hørt en podcast, og høre om det her symptom i dybden, og sige til jer, Tom, prøv en gang at kigge på det. Ja. Og du er hurtig til at gribe den. Og det er jo ikke alle, der... Altså det er jo, fordi PTSD er jo normalt noget, man forbinder med et soldater, der har været i krig, eller det er jo ikke noget, man sådan, i hvert fald sådan lige det første tænker politifolk. Nej, og det er faktisk en kæmpe fejl, fordi PTSD, det kan alle få. Det er et spørgsmål om at have nogle voldsomme traumatiske oplevelser, som sætter sig i sindet. Og det kan være en stor oplevelse, det kan også være flere små, det kan være over tid. Jeg hørte, at hvis man sætter soldater i krig, det fandt man ud af i 2. verdenskrig, det hørte jeg et sted, at 250 dage i krig, så bliver alle mennesker, uanset hvem de er, ukampdygtige og uarbejdsdygtige og får forever. Altså, så det er noget, alle får, hvis du bliver udsat for det, får et presset længe nok. Vi har alle sammen vores forskellige grænser for, hvor meget vi kan tåle. Ja, 250 dage, det er maksimum, hvad et menneske kan tage. Men det er der ingen tvivl om. At der er en grænse, og jeg greb det med det samme, fordi jeg tænkte, jeg har prøvet alt andet. Jeg har fokus på alt andet. Jeg har prøvet alle andre løsninger. Så derfor er jeg lynhurtig til at fange den, og så sige, det kan jo godt være, jeg troede ikke selv på det, fordi jeg tænkte, jeg havde måske nok haft nogle voldsomme oplevelser, men jeg synes jo ikke sådan, at der har været nogen af dem, der sådan var voldsomme. Det viste sig så efterfølgende, da jeg fik lukket op for det, men jeg går til egen læge og siger, jeg tror, vi er nået dertil, hvor vi skal finde ud af, om det er PTSD. Og min egen læge vågner på en eller anden måde også der. Jeg tror, at han havde måske også indså måske på det tidspunkt, at han havde overset noget. Så jeg får en henvisning, og jeg kommer ret hurtigt for. Og det er allerede ugen efter, så er jeg på vej ind. Der er ellers normalt ventetid. Men allerede inden for en uge, så er jeg inde på sådan et udredningscenter inde i København. Med en eller anden overlægeprofessor, et eller andet, der har arbejdet med det her i 100 år. Han var 70 plus og havde kæmpe erfaring. Og der var sat 1,5 time af til den her udredning. Og da vi er 20-25 minutter henne, der stopper han mig, og så siger han, du behøver ikke sige mere. Der er ingen tvivl. Så jeg vil hellere bruge tiden på at lave en indstilling om, at du skal i behandling så hurtigt som muligt. Og så gik jeg derfra. Ja, hvad tænker man så? Jamen, det var super godt at have fået sat ord på, hvad det egentlig er. Det vil sige, at alt det, der har forfulgt mig og været en plage i så mange år, var der en grund til. Og det var PTSD'en. Der har simpelthen været for mange traumatiske oplevelser i politiet, som havde hobet sig op. Og jo mere jeg satte farten ned i mit liv, både med det politiske og med politijobbet, jo mere kom fortiden bullerne bagfra og ramte mig i ryggen. Og det er helt bogstaveligt sådan, det føles indeni. Det er, at man har alle de der episoder, man har været igennem, de hænger ligesom i en lang elastik. Og så længe man løber hurtigt nok, så kan man godt løbe fra det. Men når man sætter farten ned, og det bliver man nødt til på et eller andet tidspunkt, især altså den forbigående blodprop i hjernen, der satte jeg virkelig farten ned. Så kommer godstoget, alt det der hænger i elastikken, det kommer bullerne op lige i ryggen på en. Så det ene, det var en forløsning af at få sat ord på, blive indstillet til behandling og vide, nu kommer jeg i kyndige hænder. Omvendt, så bryder min verden sammen. Fordi så var jeg ikke længere den, jeg troede, jeg var. Jeg kunne ikke længere bare løse alle opgaver, som jeg havde gjort i mange, mange år. Jeg kunne ikke være verdensmester længere. Nu var jeg ramt, nu var jeg såret, nu var jeg ukampdygtig. Nu skulle mit liv være noget igen lægges om
at gøre noget andet radikalt. Så det var både godt og rigtig, rigtig træls at være i den situation. Så jeg sad, da jeg kom ned og sad nede i bilen, så sad jeg der, jeg tror, jeg sad der en time. Jeg ved ikke, hvor længe jeg sad der. Det var længe. Det var noget, det blev mørkt. Og så havde jeg bare tænkt, jamen det var så det. Så der var på den ene side sådan en opgivende, nu er alting slut. Men mit rationale sagde mig også, nu gør du, som de hvide kitler siger. Så følger du den behandling. Nu går du med ind i det, og nu skal du leve det fuldstændig ud, og være helt ærlig, og få løst det her, og få renset op. Og så gik det jo ikke, altså, jeg tror ikke, der gik mere end 1,5 måned, så var der plads. Jeg kom ud på Ballerup Psyk, og var derude i 1,5 år. Hver tirsdag var jeg derude til behandling. Og så igen han er altså skånetjeneste ved politiet, taget fuldstændig af det operative, laver kun det, jeg selv synes, jeg har lyst til. Der er rigeligt at lave, så man kan godt lave noget alligevel. Men ikke noget operativt, ikke noget på gaden. Nu er det bag computeren, nu er det på skrivebordet, nu er det sagsbehandling og efterforskning på den måde. Ja, det gav noget nyt. Jeg vil også sige, når man bliver rullet ind i det her system, så har systemet også nogle holdninger til, hvad der skal ske. Og jeg kan huske lige så tydeligt, at den første psykolog, jeg er inde hos, han siger allerede på det første møde, at nu har de jo gennemgået min sag, og de har set, hvad der er skrevet, og hvad der er historik og alting. Og han siger, at det er deres klare indstilling, at jeg skal stoppe i politiet. Anbefalingen var, at jeg blev sygemeldt i 1 år, og efter 1 års sygemelding, så ville man lave en sygepensionering. Og der havde jeg bare sådan, da jeg kørte hjem der, efter den første gang, jeg havde været derude, og sådan ligesom fået at vide, det var som min anden identitet, der er væk. Så på vejen hjem derudefra, der traf jeg den beslutning, at det vil jeg ikke. Jeg vil gøre alt, hvad jeg kan for at kæmpe mig igennem det her. Jeg giver ikke op her. Jeg havde overladt til psykiatrien og finde ud af at håndtere mig. Men jeg ville ikke opgive mig selv. Og det var hamrende svært. Fordi på den ene side, så kunne jeg jo godt se, at hvis det var så skadeligt, og jeg ikke skulle have mere læsset på, så kunne det godt være, at det var nødvendigt. Men jeg ville ikke. Jeg ville kæmpe. Jeg ville ikke bare lægge mig ned og give op, og så være førtidspensionist. Jeg troede på, at jeg kunne, og jeg ville igennem det her. Det kan godt være, at så det jeg gør, det er, at jeg tager en snak med min nærmeste leder i politiet, og forklarer, hvad situationen er. Og at anbefalingen er, at jeg bliver sygemeldt, og bliver sygepensioneret, og slut. Og siger, det vil jeg ikke. Så hvis politiet kan rumme mig med det, jeg kan nu, så vil jeg meget, meget gerne have lov til at fortsætte. Og det var der enighed om. Så jeg har en arbejdsgiver i politiet, som træder i karakter og siger, vi er årsag til, at du er kommet dertil. Nu tager vi ansvaret og sørger for, at du kan fortsætte i politiet frem til, at du skal pensioneres. Og det var en aftale om, at jeg kan arbejde hjemme de dage, hvor det ikke er så godt. Hvis det har været en træls nat, så møder jeg ind, når jeg er klar til at møde ind. Jeg kan arbejde med de sager, jeg har lyst til, og det har jeg fået lov til. Og at jeg kunne passe behandlingen på Ballerup Psykiatrisk Hospital. Alt det kom til at fungere, og jeg bliver så droslet mere ned, sådan så at i forhold til det der med, at jeg skal på forskellige kurser og træning og sådan noget, er på et absolut minimum nu. Og på den måde har jeg så taget 1 dag ad gangen. Og de første, jeg kan huske lige tydeligt, de første 3 måneder,
brugte vi bare på at tale om én episode, jeg har været udsat for i politiet. Fordi lige pludselig, han havde, psykologerne havde sagt til mig, prøv at skrive ned, hvad det er, du har været udsat for. Hvad fylder mest? Hvad kan du sådan umiddelbart komme i tanke om, du synes, der har gjort ondt på en eller anden måde? Jeg drømmer om natten. Ja, hvad er det, der kommer tilbage? Hvad er det, du har flashback til? Hvad har du mareridt om? Og så begyndte jeg at skrive ned fra en ende af. Og den første store, den tog 3 måneder. Fordi det at få gravet sig ned i, altså det var noget, der skete et år efter, jeg blev ansat i politiet, det er røveriet inde i Købmagergade, hvor Jesper han bliver skudt på en nattevagt, hvor jeg er på nat sammen med Jesper den nat. Vi kører på samme vogn, ikke samtidig, men forskudt af hinanden. Så skiftes vi til at være ude 2 timer og 2 timer inden. Og Jesper og jeg havde trukket lod om, hvem der kørte første tur. Så det skyderiet i Købmagergade, det er Blekingbandens sidste store mord, kan man sige, eller første mord, hvor de så simpelthen koldt skyder en politimand. Ja, inde i Købmagergade, efter røveriet på posthuset derinde, bliver Jesper skudt. Og det er en lodtrækning. Vi hugger sten, saks og papir om, hvem der skal køre første og anden tur. Det er det, der afgør, om det er Jesper eller mig, der sidder i patruljevognen på det tidspunkt. Og så er der selvfølgelig rationelt alle mulige andre ting, fordi hvis jeg havde været i patruljevognen, så havde jeg måske kørt den anden vej, og så var vi ikke kommet der i det sekund, og alt sådan noget. Det ved jeg jo godt, men det lærer sig jo inde i hovedet, at det kunne lige så godt have været mig. Og det går jo op for en for alvor, kan jeg huske dagen efter, hvor at i radioen, der er det jo sådan et eller andet med, at det er en 22-årig betjent, der er blevet skudt og alt sådan noget. Og så tænker man, jeg er 22 år. Så hele min familie, omgangskreds, skulle jo orienteres. Altså ringe og sige, det er ikke mig, der er død. Var super, super ubehageligt. Min pointe er, at vi bruger 3 måneder bare på den ene historie, fordi den rummer så mange forskellige lag. Og jeg havde pakket den så langt væk, som jeg troede, jeg kunne, men den var ikke væk. Så at få gravet sig ned i det her, og det er det, der måske er svært for mange, at forstå, at det tager så lang tid at tale en sag, en eneste episode igennem. Men det er fordi, i den proces, når man får skrællet nogle lag af, eller får gravet dybere ned, så gik det op for mig undervejs. Det var egentlig ikke så meget det at chokket over, at det kunne have været mig. Det er ubehageligt nok. Det var heller ikke så meget det, at vi var til, at det var ubehageligt at stå i regnvejr nede på Slagelse Kirkegård og sådan noget. Det var, til sidst fandt vi faktisk frem til, at det, som havde fyldt allermest, og som var det allerstørste svigt fra politiets ledelses side, det var, at vi unge betjente havde ikke fået lov til at sørge på noget tidspunkt. Vi havde ikke fået lov til at tage afsked med Jesper. Vi havde bare skulle stille i vores uniformer, blankpolerede knapper, og stå nede på Købmagergade og lave vagt der, hvor det var sket, og folk kom og lagde blomster. Vi skulle stå nede til begravelsen i silende regnvejr i vores fine uniformer og være iskold og drivende våde, fordi det skulle vi jo gøre. Så i alt det der havde vi jo meget mere travlt med at stadigvæk være betjente, men vi var jo helt unge kyllinger i politiet. Vi havde jo ingen erfaring, vi havde intet at bære det i. Så efter lang tid gik det op for mig, at det jeg manglede dengang, det var at sige farvel til Jesper. Så han har ligget inde i mig, fyldt rigtig meget i mit hoved, uden jeg har vidst det. Men da vi kom ned til det, og hvor at den sorg, at jeg blev udløst, jeg fik lov at komme af med det. Lige siden har jeg haft det godt med det. Og det er bare en af rigtig mange episoder. Altså, da jeg fik skrevet ned over de værste ting, jeg har været ude for, det er en liste på 36 punkter. Altså 36 episoder? Ja, hvor jeg har mødt døden på den ene eller anden måde. Selv været i livsfare, set andre i livsfare, set folk, der bliver slået ihjel. Folk, der brænder op, og man ikke kan gøre noget. Altså magtesløshed. Masse episoder. Og man kan sige, for folk, der ikke er politiet, så skal vi lige måske forklare, at når der kommer en udrykning, så er I jo faktisk
før ude end Falck-folkene? Altså, ikke fordi Falck også, eller ambulancefolk ikke også får PTSD, men I er de første mand på stedet, ikke? Og ikke altid, men ofte. Altså, det er lidt efter, hvem der ligger tættest på. Men det sker ofte, at vi lander et sted, hvor alting er fuldstændig kaos, og vi afventer, at brandvæsenet skal komme frem, for eksempel. Eller vi afventer, at ambulancen eller lægeambulancen skal nå frem med deres professionalisme. Det sker også nogle gange, at vi kommer frem, og så er de allerede i fuld gang med at arbejde. Så det kan være tilfældigheder, hvem der kommer først. Det er heller ikke så vigtigt, måske? Nej, altså, i den kaosfase, der er man jo mere i fuld gang med at arbejde og gøre alt det, man kan gøre. Og så længe man arbejder og løser opgaven, er det heller ikke så slemt. Der, hvor det bliver slemt, det er, når man er magtesløs. Når man ikke har evnerne eller ressourcerne eller mulighederne for at standse døden. Eller for at redde folk fra at komme til skade. Hvor man ikke kan gøre noget. Der er man magtesløs. Og magtesløsheden er i virkeligheden, for mig i hvert fald, og jeg tror også for dem, jeg har talt med, så er det det, der er det værste. Det er det, der fylder mest. Og det er også det, man har mareridt om natten, og det er også det, man vågner til, og det er det, man er ude af kontrol. Fordi så længe man kan gøre noget, så har man jo kontrol over situationen. Så er det godt være, at man ikke kan løbe hurtigt nok, eller man et eller andet, men så længe man kan gøre noget, så har det ikke været helt spildt. Jeg sidder og tænker på, hvis nu, at du skulle give et godt råd til nogen, der sidder i lignende situation, og måske ikke har overvejet, om det kunne være PTSD, eller overvejet, om har måske prøvet at drosle lidt ned, eller hvad er så, hvad er rådet? Det er utrolig svært at give gode råd. Altså det ene, man skal være opmærksom på, det er, man skal ikke være bange for det. Man er nødt til at gå på arbejde, man er nødt til at løse de opgaver, man skal. Og jeg har kolleger, der har været i politiet i 40 år, uden nogensinde at være ude for en traumatisk oplevelse. Altså, hvor vagterne og dagene er gået med alle mulige andre opgaver, men der har aldrig sådan rigtig været de der meget voldsomme episoder. Så det er forskelligt fra mand og kvinde til mand og kvinde, hvad man kommer ud fra. Det er også forskelligt, hvor meget man kan tåle. Og der er også forskel på, hvor intensivt det kommer. Fordi hvis man inden for en uge har 4 voldsomme oplevelser, så ligger man ned allerede der. Men er det så noget med, at det er hver anden måned, hver tredje måned, men det er over 30 år, så begynder det pludselig at fylde rigtig meget alligevel til sidst. Og det er egentlig ikke, jeg tror ikke, det er så svært, hvis man har været udsat for noget, der virkelig er voldsomt, hvor man har fået fejet benene helt væk under sig, og virkelig kan mærke, at det her, den gør ondt. Så er det måske ikke så svært at finde ud af, at man er blevet ramt. Vi har også i vores dag, i modsætning til da jeg startede politiet, så i dag har vi jo debriefinger, og vi har psykologiske debriefinger, og der bliver holdt øje med os, der bliver taget hånd om os, når man har været udsat for et eller andet, så bliver der fulgt op, og der bliver talt om tingene. Det gjorde der ikke før i tiden. Så ting er blevet bedre. Så der er formentlig også færre, der vil komme til at få PTSD, fordi det gælder om, det er, at har man været udsat for noget voldsomt, så få det talt igennem, og få det renset ud nu. Det er meget, meget nemmere, når det er frisk i erindring, end det er 30 år senere. Så begynder det at tage lang tid. Så det ene, det er, hvis man har været udsat for noget, hvor man synes, at det var meget ubehageligt, så skal man sige det. Man skal gå til sin tillidsmand, eller til sin nærmeste leder, eller til sine kolleger, og sige det, som det er, at det der skete der i onsdag aften der, kan I huske, vi var derude, det var fandme ikke rart. Hvis der er noget, der fylder inde i en, og fylder skal forstås som værende, at hvis det er noget, man tænker på nærmest hele tiden, så skal der gøres noget ved det. Og jo før, jo bedre. Og det betyder ikke, at man så skal i et forløb, som jeg har været. Mit lange forløb er jo fordi, det har sat sig så hårdt fast, og der har været så meget, der skulle ryddes op i og graves ned i,
Hvor det andet, det kan sagtens være, at bare det, at man får det talt igennem med 1, 2, 3 kolleger, man får skrevet rapporterne og sat ord på det, man har oplevet. Man kan for så vidt gøre det hjemme ved sig selv. Bare tage en blok papir, og så skrive ned, hvad det var, man oplevede. Og så finde ud af, hvad er det i den oplevelse, der var med det der færdselsuheld, eller den der bygningsbrand, eller den der terrorhændelse, eller det der et eller andet. Hvad var det egentlig, der fyldte ind i mig? Var det fordi, man blev bange? Var det fordi, man syntes, det var ulækkert? Eller var det fordi, at man blev ked af det? Eller var det fordi, man var magtesløs? Eller hvad var det egentlig for en følelse, der gjorde, at man bagefter synes, det stadigvæk fylder meget inde i kroppen? Det skal man gøre op med sig selv. Og der er ikke nogen løsningsforslag. Der er ikke noget, der er rigtigt, og der er ikke noget, der er forkert. Men når man får styr på det, så kan man begynde at arbejde med det. Og det kan man, et langt stykke af vejen, kan man garanteret selv med sin kollega, sin køremarker eller et eller andet, så kan man tale ting igennem. På vej hjem fra en oplevelse kan man lige tale igennem, hvad fanden var det egentlig, der skete derude, og så du, hvad han gjorde, og så sagde hun, og man kommer ind, og man får lige en kop kaffe, og skrevet rapporten færdig og sådan noget. Det kan godt være nok, men nogle gange skal der mere til. Og det er det der med, at hvis man en uge efter stadigvæk vågner om natten, eller ikke sover ordentligt, man behøver ikke at have flashback 1 til 1. Man behøver ikke at være tilbage i den situation. Jeg har for mit vedkommende, der har det meget været, at jeg har haft nogle temadrømme, der har handlet om den form for forbrydelser, eller den form for magtesløshed, eller den form for, at jeg i min drøm har ansvaret for, at nogle mennesker skal flytte sig et sted hen, for ikke at komme til skade, fordi der sker noget ubehageligt lige om lidt. Behøver slet ikke have noget med episoden at gøre. Så det kan være meget temaorienteret, men det, at man tilbagevendende har drømme, eller i vågen tilstand, bliver ved med at sidde, at selvom man sidder og tænker på noget andet, at nu skal vi ud og have købt julegaver og sådan noget, og så kommer der sådan nogle flash ind tilbage til, hvor man stod et eller andet sted. Det er derfor, altså, at man bliver mindet om det, og man ligesom går i stå, helt fysisk går i stå, så er der noget galt. Og så skal man have kigget på det. Om det er PTSD, eller det bare skal håndteres her nu, det kan jeg jo ikke vide. Det er der ingen, der kan vide. Men det vigtigste er, at man er opmærksom på det, uden at mærke for meget efter. Altså man skal jo heller ikke, fordi man har været ude til et helt banalt færdsuheld, så sidder og mærke efter i en hel uge efter, om der var et eller andet, der har sat sig fast. Altså det er der normalvis ikke. Vi ved jo også godt, når man går ind i politiet, så ved vi jo godt, hvad det er, vi skal ud til. Vi ved jo godt, at vi er de første. Vi ved jo godt, at det er os, der står ansigt til ansigt med det ubehagelige. Det er en del af det at være betjent, og det er også det, det er jo det, vi gerne vil, det er, at vi gerne vil løse de her opgaver, så der er plads til os alle i samfundet, og vi alle sammen kan komme videre i morgen. Så man skal heller ikke føle for meget efter. Så det er ikke sådan, at man skal sidde 3 gange om dagen og tage sit blodtryk og lige mærke efter. Altså, lad være med det. For man kan mærke så meget efter, så man kan mærke noget, der slet ikke findes. Nej, det er mere det der med, at hvis det er helt spontant og uden grund pludselig popper op i hovedet på en igen, at man sidder i en familiesituation, og man sidder og spiser middag eller et eller andet, og rødkålen den vælter noget ud på bordet eller sådan noget, og man pludselig føler et enormt ubehag, og man er tilbage i en situation, så er der noget galt. Så det er der, man skal ikke mærke efter, man skal tillade sig selv at mærke, når der er noget at mærke, hvis det giver mening. Ja, det gør det. Ja. Det var en ordentlig omgang. Ja. Og det var kun den korte version. Og det var en meget kort udgave. Ja. Jeg havde lige en ting, jeg tænkte. Ja. Tror du, det har ændret sig, Tom, efter der er kommet flere kvinder i politiet? At man ikke bare skal være sådan en mand, der kan klare alle fysiske ting, at ligesom måske hjælper betjentene, at Diversitet kan man tale om. Følelserne kommer mere på spil. Hvis vi skal tage den forlængelse af det, du sagde med, at der er kommet flere debriefinger af politiet. Ja, det er det, jeg tænker. Er der så kommet noget mere? Der er også kommet mere diversitet. Det kan vi jo se. Folk er mere forskellige. Politiet afspejler mere samfundet, end det har gjort tidligere med dem, der er ansatte. Det er i hvert fald min oplevelse udefra. Jeg tror, det har været med til
at det er blevet at der er mere åbenhed omkring de her følelser, som politifolk har? Nej. Slet ikke. Der er jo en helt anden sammensætning af politiet i vore dage. Altså før i tiden, der var det jo stærke, robuste mænd, der typisk havde en håndværkermæssig uddannelse, inden man kom ind i politiet. Til i dag, der har vi jo rigtig mange kvinder, og heldigvis for det, for de løser rigtig mange opgaver på bedre måde, end mænd er i stand til, og er super godt for mangfoldigheden i forhold til, hvordan man griber tingene an, hvordan man tænker på tingene. Men nej, det andet, altså det såkaldte John Wayne-syndrom, altså det der med, at vi er hærdede mænd, og der er ikke noget, der kan vippe os af pinden. Det har ikke ændret sig. Det er stadigvæk holdningen. Måske mere nu, fordi nu skal man også vise over for sine kolleger, at man er stærk. Nej, det der er forandringen, og jeg tror stadigvæk på, jo mere jeg har talt om det, og jo mere jeg har tænkt tilbage på det, jeg tror, at lige præcis episoden med Købmagergaderøveriet og Blekingegadebanden, jeg tror, at efter det, der blev man bevidst om, hvor mange politifolk, der led bagefter. Fordi ledelsen ikke havde taget hånd om det. Fordi vi bare var overladt til os selv. Vi var helt unge, vi havde højst 2 års anciennitet. De fleste af os, der var med til det dengang, bare overladt til sig selv. Og ingen tog hånd om det, fordi der var ingen i ledelsen, der vidste, hvad de skulle gøre. Man skal også huske på, at dengang, der var nogle af vores vagthavende, vi havde, nogle af vores chefer, de var så gamle, så de havde været i koncentrationslejre under 2. verdenskrig. Og for dem var det jo, altså, der var det jo det, der var det slemme. Ja, det var en dag på kontoret, det der, du var igennem. Fuldstændig, fordi de druknede bare deres sover i at sidde og drikke porter hele dagen, og kunne ikke køre, de skulle have chauffør på, hvis de skulle nogen steder. Ikke? Men det var den måde, de håndterede det på. Og de har ikke tænkt over, at fordi vi har været ude for et eller andet, altså hvad de oplevede i deres tid, var jo meget værre. Og de vidste heller ikke, hvad de skulle gøre. Men jeg tror, at man efter hele den episode, der tror jeg, at det spredte sig i alle, eller i det lag i politiet, den generation i politiet, der spredte det sig. Det her skal ikke ske igen. Vi skal ikke, hvis sådan en episode sker igen af noget så voldsomt, så skal vi ikke bare lade kollegerne være kolleger, så skal vi tage hånd om hinanden. Så skal vi favne hinanden og håndtere det. Men alle dem, der så har min generation, der så også blev ledere med tiden og sådan noget, de har jo lige skulle have nogle af de gamle væk først. Så blev det anerkendt. Så begyndte man at være meget mere bevidst om, at de der ar på sjælen, man får, når man er ude og opleve, det kan alle mennesker opleve, og især politifolk kan sagtens opleve masser af ubehagelige oplevelser. Og det skal håndteres, og jo før det bliver håndteret, jo nemmere er det at gøre noget ved det. Få det pakket pænt ind, så ikke at det fylder, så er det en oplevelse, man har haft, men den fylder ikke. Og i dag er der jo, altså en betjent i dag har jo flere psykologiske debriefinger på et år, end jeg har haft i hele min karriere. Så jeg tror mere, at det har været et spørgsmål om, at man er blevet bevidst om, at der er hvis vi skal kunne bevare politifolk 40 år i politiet, så bliver vi nødt til at tage hånd om dem, når de bliver udsat for nogle ting. Det kan vi sagtens, når en har brækket benet, så er det meget nemt. Inde på hospitalet, få det repareret, få lagt noget gips på. Man kan humpe lidt rundt, og nogen kan skrive på gipsen, og det bliver næsten sjovt at se på og have med at gøre. Men det, der er svært, det er det, når det er mentalt, man bliver skadet og får nogle ridser og nogle alvorlige knups. Men det er man blevet mere bevidst om, at det fylder lige så meget, og det er lige så invaliderende, som at komme fysisk til skade, hvis ikke det bliver håndteret rigtigt. Man kunne aldrig forestille sig, at en, der har fået åben benbrud, at man bare vil sige, nu drikker vi lige en kop kaffe, og så er vi klar til at køre igen om en time. Altså det vil man jo aldrig gøre. Og det er lidt det samme i forhold til det at komme mentalt til skade derude. Så har vi altid bare, altså sætter vi plaster på, og så kører vi igen. Så det er den forskel, der er sket. Jamen, jeg har ikke flere spørgsmål. Hvis det nu er, at der er nogen, der har et spørgsmål, så må de jo skrive i
kommentarfelt, skulle jeg til at sige. Så må vi jo opfinde et eller andet sted, hvor de kan skrive. Ja, og det er man velkommen til. Det kan være, at politiet har en adresse, de kan skrive til. Jo, hvis man er ansat i politiet, i hele vores organisation, så kan alle finde min mailadresse der. Jeg har en arbejdsmail i politiet. Og det er man velkommen til. Men også, det jeg også vil sige, det er, at vi har jo så også i mellemtiden har vi jo fået opfundet, nogen har etableret det, der hedder Blue Thin Line, som er en støtteorganisation, vi har i politiet, som tager hånd om tilskadekommende politifolk, som er super godt og er rigtig, rigtig dygtig til både alt det praktiske omkring det, at man er kommet til skade i tjenesten, men også i forhold til at rumme de her kolleger, tage sig af dem, give dem noget andet, give dem noget mere, hjælpe på alle mulige måder. Det har vi også. Så er der hele politiforbundet, som jo også er super dygtig. Og kommer man til skade i tjenesten, eller er man nået dertil, som jeg, hvor man på et tidspunkt ikke selv kan finde ud af, hvad er det, der er galt. Der er bare noget, der er rivende galt. Så gå til sin tillidsmand. Altså hvis ikke tillidsmanden selv kan, så har de jo et enormt netværk af eksperter, som kan hjælpe til. Politiforbundet har deres egne eksperter, som man kan gå til. I politiet er der ansat psykologer, som kan hjælpe og støtte, hvis der er noget. Så man skal bare række ud. Altså det er i virkeligheden det, der skal være budskabet, det er at række ud. Og hvis nogen sidder derude efter det her og tænker, jeg har nogle spørgsmål til Tom, så ræk ud. Og så vil jeg efter bedste evne prøve at svare på det. Men man skal bare huske, at jeg er jo ikke psykolog. Altså jeg har været igennem alt det her, og jeg har lært en hel masse, og jeg kan godt se det fra psykologernes side. Hvad er det, der sker? Hvad er det for nogle processer, man skal igennem? Men jeg er ikke psykolog. Men jeg kan godt hjælpe nogen på vej. Hvis man rækker hånden ud til mig, kan jeg jo godt hjælpe, om man skal køre til højre eller til venstre i den situation, man er i. Det tror jeg godt, jeg kan, uden at love for meget.